henne nu? Det starter og står vi for. Prøv lige at komme på Skype. Prøv lige at komme på Skype. Kan du se mig? Jamen, prøv lige at komme på Skype. Kontrol alt delete. Joblist. Og så der, bare tage imod den der. Hej. Hallo, kan du høre mig? Ja, jeg kan i hvert fald mere end høre dig. Nå okay, men du er lidt lav til gengæld. Prøv at snak. Fise. Hvad? Sig det igen. Fise. Nice. Fise. Grunden til at jeg skruede ned i det, fordi at er det så in-game spil, det er så højt at jeg får blæst min tromme ind og ned. Okay. Så jeg ved ikke om du kan du leve med det her, du kan ikke høre mig sådan. Men det er måske for højt eller? Jeg kan sagtens høre dig. Okay. Du må godt være en lille smule højere. Ostemad. Højere endnu. Seriøst? Ja. Jeg kan ikke være højere end det her. Okay, vi er enige om, at vi ikke tonser. Der er, vi sætter nære i at dø så lidt som muligt. Skød du mig lige? Ja, jeg ved ikke, det var vildt meget. Hvor var du så ugly? Meget flot. Ja, vi tager skade i dem, hvis vi siger lige ved det. Okay, på det valg, hvis de skruer ned, det er fandme højt. Ja. Ej, det er det en gang. Oh, nice. Der er lige Hvor skal vi hen? Hvor er du henne? Meget liv har jeg. Jeg har 88 liv, tror jeg. Jeg kan ikke, ikke se det så godt. Det ser lidt fucked ud. Tak lige lidt. Hvor er du henne? Hvor er du herinde? Oh my god! Det var i hvert fald ikke dig, der var der. Er du hernede? Hopper du ned i det der hul der? Ja. Hvad er det der? Vitor. Skal man herinde? Jeg har fået et eller andet adrenalin. Der er der skyder. De strafer rimelig godt om op til det, jeg ved ikke om du har lagt. Kan man godt. Jeg ved ikke, det var ikke min mening at ramme fra dig. Bare, der var sådan en hul, der røg ned. Jeg prøver at lede efter dig. Der er der godt her. Hvad? Det er det vist ikke. Hvad er det sådan? Jeg bliver gennemskudt. Jeg har fundet en shotgun. Er du blevet gennemskudt eller hvad? Jeg blev skudt på af nogle fucking ostemadder. Ja, jamen jeg har blevet hardt snakket. Fanden, jeg tror, han er sådan en eller anden elevator. Jeg står ved sådan et sted, hvor der er sådan et der er mange mennesker her. Jamen jeg prøver at rende plads. Oh fuck. Nå, men jeg er i sådan et vandområde, der er meget vand. Og jeg skyder mig lige i hovedet. Okay. Au, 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 au. Okay, jeg er på vej hen til. Wow. Ved du hvor jeg er henne? Yeah. Er det skudt på, mand? Ja, jeg kan høre dig rigtig mange gange. Okay. Der var nogen, der løb efter dig, der. Jeg har lige nakket to af dem. Løb det efter mig? Ja, de løb i hvert fald i den modsatte retning af, hvor jeg kom. Hvor din jakke. Wow. Ja, det er dig. Det er mig. Ah, okay. Ja, der er healing her. Nej! Står den nar lige der? Ja, den er blød. Okay. Det. Ja. Ja, vi delte lidt fremover. Ja. Hvor har du fået en shotgun fra? Jeg lå her. Hvor kom jeg? Fuck, du er speedy. Hernede. Der er en gully der. Ham her, prøv at se. Han er lige der. Her. Han løber ind i væggen. Han er død. Wow! Der er ham her spaden. Har du lagt der? Sådan der. Okay. Hvor kom jeg ned der under? Lol. Ja. Sådan er bare. Fordi min skærm den er mega mørk. Er det der? Ja, jeg tror det var lidt en secret det her eller sådan noget. Fordi så hoppede jeg dernede. Så er den hernede. Så er vi har to, så er den stadigvæk. Nå. Så lige sat sådan her. Du skal altså lige huske, der er friendly fire, ikke? Så er det bare sådan en personale køb, som vi lykker også. Okay. Fuck, din mand han er godt lavet. Hvad? Se. Ej, det er set værre, hva'? fanden sætter man... Fuck, en spids røv. Kan vi ikke sætte lightens op? Eller et sted, tror du?
Jo, Brightness. Ja, Brightness. Jo. Hvorhen? Det tror jeg nok, man kan et eller andet sted. Ekstrem, ja. Bare lidt med det. Jeg synes bare, min skærm den er mega mørk. Ja. Altså, prøv at slukke den lampe. Altså, den ja. Der live lampe. Ja, det hjælper på det. Jeg tror bare, det var fordi, jeg fik den for ret. Ja, det er bedre med. Okay. Jeg ved ikke, om vi skal den her vej. Skal vi? Jeg tror, der var, jeg ved ikke, der hvor du kom fra, var der flere muligheder. Hov! Ja. Yeah. Jamen, det er skyde dig, hvad du vil. 59. Jamen, hvad fuck gjorde du? Jeg ved... Det var med shotgun, eller hvad? Nej, men jeg trykker control. Prøv at trykke control. Jamen, det er fordi, det sidder fire der. Jeg kommer til at skyde igen. Ups. Ja. Nå, sorry. Du sparer din arm. Men primært sparer på mit liv, tak. Jamen, fuck. Det skal ikke være, at jeg spiller spil med skyde på control. Skal vi heroppe, eller hvad? Ja, der var en vej her. Kom. Ja, fuck, ikke flyver, og de træls at høre på. Kan du køre dem? Jo, men der vi skal væk herfra. Ja. Men jeg gentager, jeg er på 59. Okay, så... hvis du er på 99, så kan du ikke suge 10 der 10 kasse. Okay, så skal jeg nok gå forrest. Ja, jamen bare. Ja, du er hernede, jeg gik ned. Hvor er du henne? Er det hernede, du var, eller? Ja. Du kan lige så... ja, okay. Jeg er med. Fuck, skærmen. Kan du godt se noget? Jamen, kan du ikke... er din også så godt? Ja, lidt. Ja, jeg er lost. Men der er ikke nogen dobbeltlyk. Jeg kan bare se en masse røde lampe. Der er jeg lige her. Jeg er bag dig. Jeg kan ikke se. Men jeg sidder over ved lampen, jeg kan ikke se noget. Og der er du. Ja, hvilken vej skal vi? Kom. Bare følg mig. Okay. Ja, jeg er med. Så er der vand, vi kan svømme i. Det her, det havde du clearet, eller? Ja, det var jeg gik hen, fordi jeg troede, du løb den her vej. Så er det her, jeg kommer ind til. Ja, okay, du er heroppe, jeg mødte dig, tror jeg. Der er noget heal deroppe, du kan tage. Ja. Jeg ved ikke, om du kan få fat i det på en eller anden måde. Okay. Deroppe. Hvis det overhovedet er heal. Kan man hoppe herfra? Au! Hvor er det? Han er rimelig øm over for fall damage, ham her. Der er heal her. Fandt to liv. Okay. Men de der, det er de derovre, de giver to. Fandt to. Det ved jeg ikke. Ja, jeg skal. Jo, prøv at komme herhen. Prøv at komme herhen. Vi ser, om jeg kan stå oven på dig, om jeg kan hoppe oven på dig. Bare det er meget rart frem og op. Så sidder jeg i en ground her. Hov. Ja. Nå, jeg nu skal passe på med den control der. Hvor er du henne? Og rejse. Ja, prøv at hoppe. Så der hun rejser mig op. Kan du komme op? Nej. Hvad hvis jeg også hopper? Jeg kan ikke engang fat i det benet, men jeg kan bare ikke. Hey, deroppe, der er et vindue der jo. Ja. Åh, det er derfra, ja. Er du med? Ja. Her. Han skal hoppe herfra. Her er det. Han går lige her. Åh, han er rib. Kan du hoppe dernede? Du skal hoppe. Ja, det skal hoppe. Du skal hoppe. Ah! Idiot. Ja. Sådan er jeg heroppe. Okay, så bare sådan. Okay. Jeg har suget det. Okay. Er der en dør her? Men det vil sige... Wow! Fuck, man. Oh my god. De der, de tynder, dem bliver du nok instant dræbt af. Er der også nogle big guys? Okay. Åh, oh, det er sådan en minigun. Og der er mange af dem. Ja, sæt. Au! Ja, der er nogen ovenpå. Jeg er gået ovenpå. Hvad sker der? Hov! Hov! Hvad fanden skyder du mig, din hæve? Fuck, det er da hitbox, det er lort. Fuck, du har bare sagt, du har kostet mig mere liv, monster. Eller en elevator, kom pappa. Nej! Er du kommet herned lige nu? Ah, fuck! Oh, fuck! Jeg er et robot. Er der heal herovre til dig? Ja. Au. Ah, ja. Åh,
har 21 blinket rød. Oh shit. Åh! Hvad er det, der skyder missiler? Og dem der er? Og der er en orm. Au. Der er en mere. Ja. Der er en mere derovre. Er I vi forlægget? Yes. Må jeg skifte af våben? Nå. 1-2. Der kan du ikke få fat i den healer derovre. Flyt. Flyt. Det der hoppe ned der. Ja, du var fun. Nå, no, du skubbede. Skal lige prøve at se, hvad jeg kan. Nej. Okay. Ikke. Kan man hoppe herfra? Ikke. Nej. Jeg kan gå bare ikke på hoppe. Åh, jeg har det, jeg har det. Hvad så? Åh. Oh. Hvad gjorde du? Jeg hoppede bare herfra på se. Den herfra så. Hvad du gjorde det? Du skal hoppe, når du er her. Ja, men det, så står der en anden æbe. Lad lige være på forhold der væk. Hvad synes du? Bare gå videre. I går. Okay, jeg kom derop. Ej, jeg tror han går lige. Der er ham der. Hey, der var hey, der er mere liv her, var der ikke? Nej, det var der ikke. Hvad fanden er der ikke går lige hen? Han døde, jeg skød ham. Okay. Bare lige efter, hvad han døde, som om han døde. Wow. Lægge heat her med til dig. Nej, det er skud. Nej, her. Den lå lige her. Nå, du fik den. Åh, der er gun derinde. Åh, jeg kan ikke få den. Jo, men ikke. Hey. Åh, Ja, rimelig meget. Fuck dig, der er sgu da recoil på, det er fandme godt lavet. Ja. Er der armor herovre til dig? Ah fuck, jeg kom til at tage en elevator. Fuck. Lige være med at gå videre, indtil du kommer op. Jeg er lige ovenpå. Nej, hvad er det? Støde du? Nej, jeg fik det. Skal jeg også tage den elevator her? Ja, på det. Jeg står derop. Chill lige, når du kommer op. Jeg tror, det er dejligt. Jeg kan bare nok de her svin. Ja, jeg tror, jeg er bagved dig. Nej, der er der heal her. Okay. Jeg har ikke lige klidet helt op. Øj! Vil lige inden vi går videre her. Så. Kan vi lige kigge området ordentligt? Jo. Ja, hvad fik du det? Fik du kigge dernede, hvor jeg kom fra med elevator? Ja, det lå ikke rigtig nede. Åh! Jamen! Jeg lægger armor derinde. Ja. Jeg har 6 arme. Jeg ved ikke om mig her. Okay, jeg tager den bare. Okay. Det er 25. Ej, du hører, at de kom fra de her gøjlige. Det er noget med, du kan trykke F. Så is der ikke herovre. Okay, har taget. Hvis du trykker F1, så kan du få, der ligesom der er sådan nogle opgaver, vi skal løbe. Jeg har fået et eller andet shard. Shard? En shard. Kom. Nå, det er et armor shard. Nå. Jeg giver lidt armor. Nice. Og så fik jeg lidt armor. Er den fucking nok at skyde med den der UC? Jeg havde ikke noget ammo til den der. Der er der ammo herovre, tror jeg, til dig. Der er noget UC ammo lige her. Om du kan gerne tage det, hvis det er. Jeg har lige taget det. Jeg har fuld. Okay, nu har jeg 2. Den er rimelig fed. Ja. Og der er rekyl på, eller hvad? Ja. Okay, så tager vi så går vi et andet sted hen nu, ikke? Ja, så går vi derind, hvor der er sådan en bro. Ja. Men det kan godt være svært at se, altså dig og så monster. Eller ejer. Nå ja. Øj, der er en gully der. Hvorhen? Existens arm. Hvorhen? Prøv at komme og se. Arm. Fik op. Ja. Det er, vi skal hoppe over der, eller hvad? Ja. Det ved jeg sgu ikke. Ja, vi kan nok ikke hoppe over der, jeg tror. Tror du ikke? Kan du prøve? Jo, det kunne jeg. Okay, jeg prøver. Ja. Nice. Og der er healing. Oj! Godt lige her. Det der er masser. Nej, der er shotgun ammo her så mange. Det gør jeg faktisk. Jeg har ikke flere skud til shotgun. Okay, der er 2 kasser herinde. Og hvad? Hvad er det her? Det er ikke noget. Tror jeg ikke. Eller en dør her. Okay. Kan du komme ind? This door is open elsewhere. Okay.
Hvor fanden ligger min Uzi på? 4 må det være. Åh oh, ja. 1, det er pistol, 2 shotgun. Og 4, det er Uzi'en. Oj! Fuck. Hey. Ah! Han kan skyde, mens han er hovedet headless. Åh, oh, lol. Lol. Okay, der er et eller andet håndtag der, kan du se mig? Lol. Jeg tror, vi skal hive, hive det. Der er noget hernede. Så. Den er det skønt. Det er mig. Du er dig. Der er et eller andet hernede. Skal vi hoppe derned? Ja, kom. Okay. Hvor gik du ind af? En eller anden spræk, hvor man lige kan se noget derinde. Jeg ved ikke, jeg fyrede bare. Jeg hører en skøn. Fyrede bare? Hvad mener du med, at du fyrede bare? Jeg gik bare afsted her. Hey, jeg fandt en sikker. Wow. Det var godt nok kun en shotgun her. Sådan en wow. Knap sikker. Jeg trykkede bare en knap. Ah! Okay. Jeg blev mast. Okay, vi er kommet ud i vandet igen. Prøv lige kom, far, for jeg har fundet noget. Jeg er altså vandet her. Der, kom her ned. Har du ret noget dernede? Ja. Prøv at se, om jeg kan hoppe dernede. Dernede? Jeg tror ikke, vi skal dernede. Hey, loading. Ja, nice. Oj. Plum. Oh, fuck. Jeg har 93 liv. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har. Du kan se det nede. Jamen det, jeg kan næsten ikke se det. Wow. Okay. Fordi min skærm er så fucked. Åh, oh, så stille man. Fuck, dø man. Spray and pray. Ja. Der ligger et eller andet her. Ah, der var en hund. Ah. Hvad nu? Fuck. Den gør næsten her. Bliver du wanket? Prøv at se, der er sådan en mærkelig ting. Hvor er du henne? Jeg var lige bagved dig. Den her! Han sætter rimelig vildt. Hvad er det, der hopper? Den skyder sådan en laser. Okay. Det lyder som om, hvad er det, der hopper? Der er du bag dig. Ah! Altså. Ah! Øj, der er en mere! No! Ah! De gør en alder, dem der. Ja. Næsten, næsten. Fuck, dø med dig, mand. Fuck, dø med dig, mand. Ja, der ligger sådan en Quake-tegn der. Hvad giver de? Fanden, åh, hvad er det her? Nej, det var en Uzi. Det er mig, slå vand. Ja, det var dig, du stod bare og kiggede sådan. Ja. Nå, den der, det er Quake-tegn, den giver 4 gange damage. Nå, er det sådan en buff, eller hvad? Jeg tror, vi gemmer den. Ja, det er en buff, ja. Den giver 4 gange så meget skade, end man som normalt med alle. Det kan godt, det var vi så prøve at gemme. Jeg kan altså, skud. Der kommer en eller anden beach boss her. Jeg kan skud til min SMG. Okay. Og jeg lægger der noget armor derop. Åh. Oh. Fuck dig. Det er mig, når jeg hopper. Åh. Oh. Der er der. Hey, jeg passer på de bønder der, de gør, jeg tror du bliver ude. Okay, skal vi lige prøve at skyde dem? Der er en, der siger heat. Jeg skyder lige tønderne. Åh, oh, der er mange derop. Det er sådan, hvor fuck er det? Ja, jeg kan bare høre. De er oven over os, lige der. Åh, oh, fuck, der er mange. Kom for helvede. Au. Hvad er det, vi skudt af? Der er også en bag. Fuck, dø, mand. Fuck, læg jer. Ah, vi lige har faldet dernede. Spørgsmålet om, der kan tænde et eller andet hernede. Det virker på mærket. Ej, hey, der er sådan noget sovs der. Ja, men det kan være, at vi skal gå videre her først. Vi kan ikke komme op dernede fra. Så er der sådan en eller anden noget dragt eller sådan noget der. Kan du se det? Ja, hvordan får vi den? Nej, jeg tror, vi skal derop, hvor de står ud. Og få den. Skyder det på. Der er gollier. Er der gollier? Fuck, der er mange gollier. Oh, fuck. Skyd! Au, flyt dig. Flyt dig. Au! Har du kun den personale købt? Men jeg har ikke set at skud. Jeg har da sødt dig. Hvor der ligger armor shard her. Jeg har 31 liv. Så der, nu fik jeg også lige noget Okay, det giver 25 liv.
Der er shotgun ammo der. You need... The, vi skal have en blå nøgle. Kan du ikke shotgun ammo? Åh ja. Vi skal have en blue key. Okay, der er en gully. Der er gullier. Skyd gullien. Gullien. Hey, du skal ikke helt ud. Der er mere shotgun ammo. Ah! Hvad nu? Der er kraftet med bombe. Spang i luften. Ja, der er shotgun ammo. To kasser. Vil du have det? Herover. Så derind. Nå, du har taget det. Ja, ja. Prøv lige vent. Ja, vi skal trykke skin i elevatoren. Hvad for noget? Get the elevator, Bob. Prøv at sige noget. Johnny boy. Okay, det er fint, ja. Hvad er det til sådan noget? Hvor sker der? Skal vi tage elevatoren? Elevatoren? Jo, tag elevatoren. Hvor er du henne? Jeg er gået lidt rundt op i elevatoren. Og der er det der armor. Ah, fuck! Han er mega Johnny. Hvis item boss. Nej. Hvor hvad sker der? Der er en mega Johnny. Der står det op. Jeg tager det der gear på. Jeg ved ikke, hvad det gør. Nå, den der drak. Ja. Jeg tror, du skal ned i den der sump og aktivere en knap. Nå ja, så skal jeg ned i suppen. Derfor du har så skal jeg ned i suppen, eller hvad? Ja, så gør det, mens den virker. Jeg tror, at den virker i sådan et minut. Der er tid på. Oh shit. Hvad så? Nå, jeg på se, nu kan jeg svømme i det her suppe nede. Ja, nemlig. Fuck, hvor lækkert. Ah, fuck. Åh, det gør næs, mand. Du er presset. Ja, jeg ved ikke, hvor meget. Der er to hundier. De gør rimelig naller. Ja, jeg har lige 3 hundier. Jeg kommer. Øh for helvede. Åh, jeg er på 12. 3 i liv. Hehehe, fisse. Du skal altså ikke skyde, hvis du lige ser en, fordi så er det mig, og så dør jeg. Jeg har 3 i liv. Where the fuck you is? Der er du. Ja, det er mig. Oh. Den er gully. Ja. Shit, er der liv her? Der er ikke nogen der, vel? Nej. Hvor er han til højre, eller? Ja, lige derinde. Åh. Du er på 7 i liv. Wow, okay, der er gully der. Okay. Hold mig lige bag. Hvad er det der? Er det en... Hvor er det en tor? Er det en misformet gully? Hey, han er popper. Oh. Jeg tror, han popper. Når du er der, han skyder af. Det er ikke godt. Jeg skyder lige ham her. Nej! Det er ikke godt, man. Sådan er jeg flækket. Jeg har altså kun 6 liv. Tror jeg det. Åh, her der er liv. Ellers, er det, ellers så står der 8. Jeg kan ikke se det. Okay, der. Åh. Oh. Den er der 10 liv. Åh, yes. Jas. Ja, vi er til at dele. Vi har 3 hunde, der går fuck. Ja. Ja, der er mere liv. Åh! Oh. Hvad kan vi gøre her? Jeg har lige trykket på knap. Nice, der er liv derovre. I næste vej også. Åh, oh, nice. Meget gav de. Det gav 10. Okay, det gav 30. Ah, han oh fuck, han går lige. Skyd godt lige. Ah, fanden der. Jeg har fundet den nøgle. Okay. Ja, prøv at tage den. Jeg har den. Jeg er på 12 liv. Vi skal da åbne den der dør nu. Fuck off, insekt. Okay. Kan vi komme herop? Jo. Wow, okay, der er spawnet en ny. Ah, popper! Lyder du? Ja. Jeg spawnede bare i spawn igen. Men jeg er død. Fuck er det der? Han er død. Spawnede du igen? Ja. Nå, no, nå. No. Jeg spawnede i helt tilbage i starten. Det okay. Ja. Jeg kan høre dig. Er du med at fyre mig ned, eller så ser jeg. Ja. Har du den der blue key ting? Ja, den har jeg. Ja, jeg så lige dig løbe forbi. Prøv at løbe tilbage. Meget gerne, fordi der fucking er flyvende et eller andet sort. Ja, det er mig. Jeg ser dig. Jeg er herovre. Jo, hvad hedder det? Døren, den er herinde, men der er også nogle fucking droner, der skyder ind. Jeg går derned, eller? Jeg ved ikke, om du overlever det. Ah! Flot. Du får lige fall damage. Jeg gider altså ikke komme frem til, at vi skulle blive rykket dig. Jeg dør i. Ah! Fuck, de gør den alder. Au! Fik en af dem. Nej, jeg fik dem alle. Kom. Okay. Ah, okay, det gjorde jeg så ikke. Okay, sådan. Nu fik jeg dem alle. Her er den her dør.
Okay, jeg har kortet. Okay, der havde jeg du så. Oh, der er mange løb med. Okay. Oh fuck. Bagved. Helt bjørnet, du kan sige der. Døde du? Døde, ja. Oh my god. Okay, vi har det 93. Oh fuck, der går lige her. Og rigged. Du er rigged? Nej, rigged dem. Jeg er på vej også. Og de kan fandme godt skyde, selvom de ligger ned. Ja, jeg tror ikke. Nej! Ja, man er nødt til lige at aflive dem nogle gange. Han popper Ejner. Nej! Jeg kan godt høre no, det. No! Hvad er det her? Det er mig, jeg er bagved dig. Der er landet nogle granater. Jeg har en granater. Nå, det er granater, ja. Yeah. Det minder lidt om en dårlig, hvis... Det trykker lige på den her. Det minder lidt om sådan en, en mærkelig sådan Half-Life-klon. Ja. Jeg tror faktisk, det her kom før ham. Ja. Jeg har lige åbnet den, lukket den bro, der er. Nå, så kan vi komme over. Ja. Er der heal her? Hvor meget mangler der? Ah! Jeg kan til at fyre en granat. Okay. Fuck, han kan ikke kaste langt. Hey, pas på. Prøv lige at flytte dig. Prøv at gå tilbage. Der er en tynde der. Flyt dig for flæk for tynde. Hvor? Ja. Nå der? Der. Bare så vi ikke kan flytte for op. Jeg tror, du er instant nøer den der. Okay, I til hver. Nej, du kan bare tage dem begge to. Jeg har 93. Okay. Du kan godt tage den. Jeg ved ikke, om jeg kan tage den. Nej. Prøv lige at dup. Ja, prøv at gøre det. Er sådan der? Fint work for tynde. Yes. Ej, der er droner. Okay. Ja, jeg kan godt se. Jeg tror bare, vi skal frem en af gangen, altså. Godt til det, når vi er blevet. Åh, de bliver ovnet. Hvad er det herovre, vi skal over? Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi skal tilbage. Jeg burde lige gå ind og kigge. Ja, det er her. Vi skal tilbage. Hvor? Hvor er du henne? I den udsatte vej, der, hvor du gik. Det var der, broen var åben, i hvert fald. Nå ja. Jeg kommer. Jeg er her. Hej. Var der noget derinde? Nej. Oj. Bomber. Har to blik bomber. Au. En er død. All the pain. Jeg kører sådan en. Ah! Altså, jeg har skudt lige fyret mig i ryggen. I love it. Fyret mig i ryggen. Hey, men kom her. Er der noget healing her til dig? Ja. Prøv lige se der, jeg tror der er et isvæk der. Er der et quake-tegn der? Jeg fik quake-tegnet. Gjorde du det? Ja. Jeg skulle have brugt på et monster. Skabte du lidt kult? Nej, hvor er det healing hen til? Der ligger et nyt våben hernede, bare for sådan en pump shotgun. Hvad? Der ligger sådan en buff shotgun hernede. Au! Hej. Lad os skyde mig. Ha. Ikke den der. Au for helvede. Hvad var det? Der var en eller anden bøsse med her. Og hvor ligger den der shotgun? Der må du hen. Her. Hvor er du? Der. Han ligger lige her. Hvor er der? Yes. Biggie. En der skyder, det er en quad shotgun, den skal stop. Ja, yeah, den her, hvis du fyrer den her i face på monsterne, så dør de rigtig. Stop det tæt på i face. Hvordan kommer vi op herfra? Ja, det ved jeg ikke. Ja, når vi hopper. Skal vi overhovedet op? Åh, jeg har fundet en trappe op. Det er jo ren easter, ikke? Jeg har fundet trappen op, i hvert fald. Det er heldig. Okay. Du kom ned af en trappe. Ja, jeg kan ikke finde. Prøv at tage den der shotgun der. Lige min skin. Ja, okay, det. Jeg går lige og skyder en personalegøb. Jeg kan ikke høre dig.
Den her shotgun, jeg ved ikke hvordan den var. Nej. Så synes du finder den. Nu er der, hvor jeg kan se sådan en quick town. Mærk op for oven her. Quick town. Ja, quick mærk. Hey, hvor er det skyde igen? Okay. Der er du. Ja. Kom med mig. Hvor du skal ikke gå få, du er allerede væk igen. Jeg kan se. Er lige bag dig. Skærm her. Her. Okay. Lidt foran dig her. Okay, følg mig. Ja. Kan du, er du med? Ja. Her er trap. Og nu er du lost igen. Ja. Og der. Okay, ja. Det er der aldrig. Og så en elevator her. Okay, cool. Nede. Hvor du hen? Hvad var det? Synes det så der? Der der. Var det ikke elevator? Der. Nej, ikke det der, ikke? Ja. Mitus. Klarede vi lige første bane? Ja. Kimi! Jeg ser sgu da cool ud. Hvad? Jeg ser mega cool ud i forhold til dit mand. Det ligner faktisk lidt. Ja, cutscene. Any shit, man. Skal vi spille mere? Ja, okay. Proceed to bunker area. Destroy squad logistical train.